Med skraberen her tager 24-årige Michael Hansen fra Søborg kampen op mod barbergiganten Gillette. Med et lån på 500.000 kroner fra forældrene har han etableret sit eget barbergrejsfirma i hjemmet i Søborg. Et firma, der ifølge iværksætteren producerer kvalitetsbarberskrabere til SU-venlige priser. Barberskraberen her er let i vægten. Den vejer jo 47 gram. Men for iværksætteren Michael Hansen vejer følelserne for den sorte sag tungt. Når jeg kigger på siden af den, også kurverne, der er på, altså det ligner lidt. Det kunne godt ligne lidt en Lamborghini, synes jeg nogle gange. Det var en forårsdag sidste år, at Michael Hansen stod i et supermarked og fik en åbenbaring. Så kigger jeg op på den her helt store skrænke i Føtex. Så står der den ene barberblad, den anden og den tredje og den fjerde. Og det er, hvad man bemærker, som de fleste godt kan genkende til, det er, at der stod 4 blade 229 kroner. For 1,5 måned siden besluttede han sig for, at nu var det nok med de høje priser. Jeg synes ikke, der var en gylden middelvej, hvor man får en kvalitetsvare til en fair pris. Han ville derfor gøre det billigere at komme af med hårvæksten. Nej, det skulle simpelthen være en Ferrari til en Fiat-pris. Med et lån på 500.000 fra forældrene. Det er jo en masse penge, ikke? Sprang han ud i et iværksættereventyr. Nu vil han udfordre de tunge drenge på markedet, Gillette. Den nye dreng i klassen hedder Barberklingen. Og det er jo ikke nogen stor hemmelighed, at de sidder tungt på markedet. Og selvfølgelig kan jeg ikke gå hen og overtage alle deres kunder. Det ville være en drøm, hvis jeg kunne gøre det. Og meningen er, at Barberklingen skal skille sig ud i barberjunglen. Så er der et lille hjul, som kører med huden og ens bevægelser. Den giver en rigtig god og glat barbering. Michael Hansen er allerede godt i gang med at skaffe kunder. Vi har fået sindssygt mange ordre i dag. Det er bare sådan, at vi har fået 300 ordre alene i dag. På ganske kort tid har han fået over 400 faste kunder i biksen. De kan få tilsendt en skraber og 4 barberblade til 100 kroner. Hver måned eller hver anden måned. Så er de fri for at gå i supermarkedet, og ifølge Michael Hansen er kvaliteten i top. Kunder, det kommer simpelthen fra Sverige af, rejser det hele vejen ned til Tyskland af, hvor det bliver gjort skarpt. Allerede der, så har man en kvalitetsvare. Drømmene er allerede store. Så jeg har jo en drøm om, at på et eller andet tidspunkt, så har jeg måske 10.000 kunder. Men ambitionerne stopper ikke der. Hvis det er en Lamborghini, hvad skal det næste så være? Jamen det næste skal så være en Lamborghini inden for shaving cream. Og Michael Hansen håber, at han kan betale lånet fra forældrene tilbage inden årets udgang.